fandme tæt på i dag. Ja, det var det. Jeg synes, det er marginalerne, der afgør det sidste ende. Vi har et skud på stolpen, der desværre ikke går ind, hvor de til gengæld har en, hvor de får en retur på målmanden. Ja. Og det slukker os i sidste ende. Ellers synes jeg, vi giver en kanon god kamp, og selvom vi spiller op i en noget ændret trup i forhold til sidste år. Ja. Så synes jeg ikke, at man kan se det på vores spil overhovedet, at vi kun har haft et par træninger for at vi er i gang. Og jeg synes, at vi giver tredjepladsen i første division en kæmpe god modstand, og de har, jeg synes ikke, man kan se en stor forskel, selvom vi ligger i fjerdeplads i anden division. Så synes jeg ikke, at man kan se en stor forskel blive to hold. Så jeg synes absolut, at vi går efter at komme op i første division, så vi kan slå dem igen næste år. Okay. I er meget tæt på at komme på 2-0. Prøv lige at forklare, hvad der sker dernede. Ja, men vi har et skide godt angreb, og den bliver bare spillet igennem, lige som vi har trænet. Og så kommer den ind, og så får vi en bold, der kommer på tværs. Målmanden tager den, synes jeg, med det yderste af fingerspidserne. Og så får vi returen, som vi har øvet så mange gange. Så desværre så får vi ikke prøvet den i kassen. Jeg ved ikke, om det er skarpen, der mangler, eller nerven, der piger der. Hvor langt tror du, Tietgen går i årets Carlsberg Sport Cup? Nu er de jo regerende mestre, har jeg hørt, og jeg synes, de spiller en fornuftig omgang fodbold. Altså, jeg synes godt nok, at vi fik løbet mange meter på deres sideskift, så jeg tror godt, at hvis de har et heldigt sprøjten, så kan de godt gå hele vejen. Jeg vil i hvert fald gerne se dem i finalen som et minimum. Tak skal du have. Nå, Alexander, så bliver det til en sejr og en semifinalplads. Ja, det er fantastisk. Nu står jeg igen i år, og forhåbentlig kan vi gå hele vejen igen. Og det er det, vi satser på, og det er det, vi prøver på. Ja. Hvad tænkte du, da VDK de rammer stolpen ved stillingen 1-0 til VDK? Ja, men så får man da selvfølgelig lige lidt griller på, men den gik jo ikke ind, og så tog vi den jo derfra. Var I kommet tilbage, hvis I havde blevet 2-0 nede der, Alexander? Altså, det tror jeg nok, vi havde. Vi giver aldrig op. Vi kommer også tilbage fra 2-0 her i søndags og scorede 6 mål, så hvorfor skulle vi ikke kunne gøre det igen her i dag?